det har jo ført noget med sig, og det med resten i Vesten, det er netop, at det er den rest, der bliver tilbage. Hvis man ser på Europa, så er Færøerne jo langt ude i havet, ved man, hvis man har været der. Og man kan undre sig over, at nogen har fundet der op, men nogen er der jo, og Berger er jo færing, og har så skrevet om denne her rest, og hvad den modernisme er blevet til ved at komme op til Færøerne. Og bogen består af en gennemgang af 4 forfattere, William Heinesen, Jørgen Frans Jacobsen, Jens Pauli Heinesen og Gunnar Højdahl. De 2 sidste er jo nyere, og de 2 første er hører den forrige generation til, det man ved. Og der er så en bog behandlet for hver forfatter. Det er Det gode håb for William Heinesen og Barbara fra Jørgen Frans Jacobsen. Og så er det, den hedder Stjernerne over Andes fra Gunnar Højdahl. Og så den sidste er ikke oversat til dansk, men du har foreslået en oversættelse, hvor du kalder den På rejse ind i en uendelig historie. Men den findes altså ikke på dansk. Og det er jo så omfattende en ting. Det er jo en meget videnskabelig afhandling. Det er vist simpelthen en doktordisputat. Så den er ikke sådan lige at gå til. Men jeg kan fortælle, at Berger faktisk i dag har fået en pris, en kommunikationspris. Så det er ikke alt, hvad han skriver. Altså, ja. Ja, den har ikke fået alene sammen med mange andre, og det er ikke mig, der er den primære i at få den pris, men vi er firme professor på Institut for Nordiske Studier og Sprogvidenskab. Ja. Men det er en anden historie. Ja, så det. Men du går jo meget ud af William Heinesen, og vi vil bruge ham som indgang. Det er jo den af forfatterne, der er bedst kendt i Danmark. Og ja, det er vel så kendt, så jeg skal spørge dig, er han ikke nærmest en dansk forfatter, for han skriver jo på dansk? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi først og fremmest så kan man sige, at der har været en vis forvirring omkring, hvor Heinesen hører til, og man kan sige, hvad man skal kalde ham egentlig. Fordi han er blevet kaldt for Færøernes store danske digter, og han er også blevet kaldt for en dansk skrivende færing. Og der har vi allerede forvirringen, kan man sige. Og netop i forvirringen, man kan sige, at forvirringen rummer hele pointen. Fordi Heinesen er jo repræsenterer og har skabt et forfatterskab, som er et frugtbart kulturmøde imellem dansk og færøsk, og imellem mange andre ting. Så Heinesens forfatterskab bliver til mellem 2 kulturer, og det er et dobbeltkulturelt forfatterskab. Og det gælder også ham som person. Han var en færing, bosiddende på Færøerne stort set hele sit liv, og man kommer fra en dansk-færøsk familie, og igennem flere generationer på Færøerne. Heinesen har selv sagt, at der har altid været et lille København i Tórshavn, og det er faktisk det, som han selv er produkt af, kan man sige. Og hvis vi så går over til det mere specifikke i det dansk-færøske spørgsmål, som handler om litteraturhistorien, som jeg så har skrevet en bog om, kan man sige, af Heinesen i litteraturhistorien, så kan man sige, at der er ikke noget, der er ingen rene linjer. Altså man kan sige, at Heinesen generelt er en problematisk figur, ligesom andre hybride eller blandingsforfattere. Du siger det jo selv faktisk meget smukt, hvis jeg må citere dig. Du siger jo, stemmen er færøsk, pennen er dansk, og formatet europæisk. Ja, det er rigtigt. Det er meget flot sagt. Ja, og det er faktisk kun halvvejs med dig citat, desværre. For det er vist nok den norsk-amerikanske litterat Hedin Brønner, eller Hedin Brønner, jeg er ikke sikker på, hvordan man udtaler det, men min tilføjelse med, at det formatet er europæisk, eller jeg tilføjer, at formatet er europæisk. Så jeg bygger ud. I din forbindelse. Ja, lige præcis, ja.